Velkommen til. Jeg vil gerne introducere dig til en åndedrætsøvelse, der hedder Heart Coherence. Det betyder hjertesammenstilling. Det er en øvelse, hvor du på 3 minutter kan få etableret eller genetableret roen, en indre ro i dig selv. Og hvordan kan det nu lade sig gøre? Jo, det fungerer lidt ligesom de her gamle urværk med urskiverne, eller vores krop gør, hvor tandhjulene gik ind i hinanden, og alting var perfekt, så fungerede det. Men når vi bliver presset, når vi bliver stresset, eller på anden måde ude af balance, jamen så er det ligesom det gammeldags urværk, hvis en af takkerne falder af, eller hvis de på anden måde kommer ud og sagt med hinanden. Det fungerer ikke længere. Det fungerer måske, det kan måske køre lidt rundt, men du mangler energi, du mangler overskud, du mangler glæde. Så det handler om, det er, hvordan i alverden kan vi sørge for at få den her balance, den her indre ro igen, hvis vi er sådan skubbet lidt ud af balance. Det kan Heart Coherence hjælpe os med. Jeg har døbt den hjerteåndedræt, og det har jeg gjort, fordi det er lidt svært, synes jeg, på dansk med Heart Coherence, og sammenstilling siger måske heller ikke så meget. Men det er et spørgsmål om, at hjerte og hjerne og resten af organerne for den sags skyld kommer til at fungere perfekt sammen, og det betyder igen for dig, at din krop fungerer optimalt, sådan som den kan på det givne tidspunkt. Det er jo ikke så tosset, og alt det opnår du på bare 3 minutter. 3 minutter, hvor du fokuserer og bruger en lille bitte smule barnlig fantasi til at gennemføre øvelsen. Så lad os komme i gang med den. Udover den her video, så har jeg lavet en lydfil, og lydfilen er uden nogen form for instruktion, sådan så du kan bruge den til dine daglige øvelser, forhåbentlig daglige øvelser. Hvis du laver den hver evig eneste dag, vil du meget hurtigt få træningen i at kunne mærke dig selv og kunne trække vejret igennem hjertet, for det er det handler om. Så start med at sætte fødderne i gulvet, og så kan du gøre det. Jeg gør altid med 2 hænder, lige holder på hjertet. Det er, synes jeg, er rart, fordi man kan mærke varmen fra hænderne, og det kan hjælpe en til at fastholde opmærksomheden på hjerteregionen. Men faktisk, det er ikke noget, der gør øvelsen mere effektiv. Så hvis du er mere komfortabel med at sidde med hænderne i skødet, jamen så gør det endelig det. Men jeg lægger dem altså her. Og så handler det om, at man lukker øjnene, og så prøver at forestille sig, at man trækker vejret ind igennem hjertet, og at man puster ud igen efterfølgende. Det gør man lige et stykke tid, simpelthen. Trækker vejret ind i ens eget tempo, og så puster ud igen. Man lader som om det er hjertet, der gør det. Så det er her, du skal have brug for din barnlige fantasi. Træk vejret ind igennem hjertet, og lad det puste ud igen. Det gør du så et minuts tid, indtil du ligesom har fået fornemmelsen af, hvordan det egentlig føles. Så kan du bygge lidt ovenpå øvelsen, som gør den endnu mere effektiv. Og det er, at du, når du trækker vejret ind i hjertet, sådan, så i stedet for bare at lade hjertet puste ud, så lade som om, at det, som hjertet gør, det er, at det pumper taknemmelighed ud i kroppen. Så du trækker vejret ind i hjertet, og så lader du hjertet pumpe taknemmelighed ud i kroppen. Og hvorfor nu det, kan du spørge? Jamen det er fordi, at taknemmelighed, HeartMath, som har dokumenteret den her øvelse, det er egentlig en meget, meget gammel øvelse, men HeartMath, en amerikansk forskningsvirksomhed, har dokumenteret den, har arbejdet med den, og blandt andet også arbejdet med, om man kunne få noget, der var endnu mere effektivt end bare at trække vejret igennem hjertet. Og der har man altså testet mange forskellige ord. Og det ord, der var allerbedst til at skabe en positiv effekt, det var taknemmelighed. Så hænderne på hjertet, og så ellers træk vejret ind. Og lad som om, at hjertet pumper taknemmeligheden ud i kroppen. Så din opmærksomhed er hele tiden samlet om hjertet. Hvor du trækker vejret ind i helt dit eget tempo. Og lad hjertet pumpe taknemmeligheden ud i kroppen. Du skal altså ikke følge hjertets pumpen eller blodets gang i kroppen. Du skal simpelthen bare blive
hele tiden fokusere på dit hjerte, på at kunne lave øvelsen med at trække vejret ind. Så træk vejret ind. Følg hjertet godt op, og lad hjertet pumpe taknemmeligheden ud i kroppen. Så enkelt er det. Hvis du gør det her i 3 minutter, så vil du få en mærkbar effekt. Er benene ligesom slået væk under dig et kort øjeblik, jamen så kan du lynhurtigt få din balance tilbage ved at lave den her øvelse. Jeg håber, du får glæde af øvelsen. Så tak for nu. Tak fordi du så med. Hej.